Det er lidt ligesom et puslespil, når vi skal bygge. Så brugerinddragelse er en af brikkerne. I efteråret 2014 har medarbejdere på Bispebjerg og Frederiksberg Hospitaler været inddraget i arkitektkonkurrencen om det nye akuthus i Nyt Hospital og Ny Psykiatri Bispebjerg. I en intensiv proces har de beskrevet styrker og svagheder ved 7 forskellige forslag og givet fagligt input til de dommere, der skal vælge vinderne af konkurrencen. Charlotte Gersel Wichmann fra anæstesiafdelingen har deltaget i ikke mindre end 4 forskellige brugergrupper. Det har været spændende bare at se de forskellige løsningsmodeller, der har været, og også det at skulle tænke, gad vide, hvordan det vil være om 10 år eller 50 år, og er det mon det rigtige, er det det rigtige, vi tænker om det, der skal ske ud i fremtiden. I forhold til den hverdag, vi har nu, der kan man jo godt blive inspireret lidt, til at tænke, jamen kan vi allerede nu begynde at måske arbejde anderledes sammen, fordi vi skal jo tilpasse os, sådan, så vi kan passe sammen i det nye. Projektleder for brugerinddragelse Hilde Skrold Jespersen har været ansvarlig for at samle trådene. Vi havde 7 projekter, som vi skulle gennemgå med 20 mennesker på 3 timer. Det i sig selv var en kunst, vil jeg sige, at komme igennem. Så det er også noget med at sige, hvad er det allervigtigste at spørge om her? Hvordan sikrer man, at det bliver en god proces for dem, der deltager i det også? Hvordan sikrer man, at alle bliver hørt? Og så har min rolle også været at samle op på alt det, der er blevet sagt. Brugerinddragelsen har ført til mange diskussioner blandt medarbejderne og givet idéer til nye arbejdsgange og samarbejdsformer. Jamen, jeg synes, det har været en spændende proces, og jeg synes, at vi har haft en meget inddraget i afdelingen, så det har været et projekt, som vi har kunne bruge i afdelingen på en positiv måde. Og vi fik sat hele afdelingen i gang med sådan en gruppearbejde omkring, hvad der betød noget for afdelingen, og hvordan det var at være et nyt hospital. Men jeg synes også, det var en svær proces, ikke? Fordi forslagene er så forskellige at se på, så det er svært at se, hvad der er godt og skidt i de forslag, så vi måtte virkelig prøve at arbejde meget på det. Jan Bovin og de andre deltagere har fået hjælp af arkitekten Urt Nørgaard Nielsen til at forstå de komplicerede tegninger og modeller. Jamen, min rolle i forhold til brugerinddragelse har været at formidle konkurrenceprojekterne til brugerne og til det kommende personale i akuthuset. Man kan hurtigt som arkitekt komme til at snakke et meget arkitektet sprog, og lægerne snakker et meget klinisk sprog, så vi har skulle finde hinanden. Det har overrasket mig, hvor hurtigt de har forstået. Det er virkelig, virkelig komplekst at sætte sig ind i, men jeg synes, de har været fantastiske til at forstå projekterne og tage stilling til dem. Projektkonkurrencen løber over 2 faser med inddragelse af brugerne hele vejen igennem. I sommeren 2015 bliver den endelige vinder kåret. Akuthuset skal bygges fra slutningen af 2017 og frem til ca. 2023, og når det endelige byggeri står færdigt, kan brugerne være stolte over at have været med til at levere en vigtig brik til fremtidens hospital.